Talen 22. maj 2024. Giv Jonas en kæmpe stor hånd. Den 22. maj 2. Den 22. maj 2024. Stemmer, der råber i takt. Kørestole. Ben. God musik. Rørende taler. Bannere med genkendende udsagn. Jeg bliver udelukket fra kulturlivet. Og vinduer på Christiansborg, der bliver lukket. Et efter et. Den 22. maj 2024 er en dag brændt ind i min hukommelse med stolthed, for vi som samlet handicapbevægelse brugte vores stemmer og vores ytringsfrihed til at sige noget mega vigtigt. Det var en solskinsdag, og hele højskolen var på vej til Christiansborg. Jeg ventede, og ventede, og ventede, og så opgav jeg. Ingen skrev om demonstrationen, men en helvedes masse om valg i England. Seneste nyt, demonstration over behandling af mennesker med handicap. Fedt. Der var 4 små afsnit om demonstrationen. Kun 4 små afsnit. Når der var danskere, der har svært ved at bevæge sig, som normalt ville skulle bruge op til 3 måneder for at planlægge at komme ud til noget, der var taget afsted og deltog med et måneds varsel. Og der var tusindvis til demonstrationen. Ifølge nogle større undersøgelser har 30% af danskere mellem 16 og 64 et eller andet handicap. Når tusindvis af mennesker demonstrerer om behandlingen af mennesker med handicap, er det på vegne af 30% af danskere. Jeg var skuffet og vred på pressen. Der var så mange handicaporganisationer, der var gået sammen om at planlægge det. Jeg sad med en følelse af, at jeg var usynlig, og en fornemmelse af, at vi som handicapbevægelse skal gøre mere for at få ordet end andre grupper. For eksempel mundbind under en pandemi. Oplevelsen af, at pressen dækkede denne type demonstrationer massivt med liveblog var fedt, for så regnede jeg med, at pressen ville give lige så stor fokus på andre grupper. Men når det handler om handicappede, der føler sig presset, og for første gang i nyere tid var der en så stor demonstration, lukker politikerne og pressen vinduerne. I starten var vinduerne på Christiansborg åbne, men one by one lukkede politikerne vinduerne. Ja, de lukkede vinduerne, og det var ikke fordi de skulle hjem, for der kom ingen ud. Til sidst var der kun et vindue åbent, og pressen var næsten ikke eksisterende, som om det var en ligegyldig demonstration. Hvorfor skulle denne demonstration ikke dækkes på lige fod med andre store demonstrationer? Hvem valgte, at det engelske valg var vigtigere end demonstration? Den 22. maj 2024 vil jeg huske for en stærk begyndelse på en samlet handicapbevægelse, og at pressen havde øjnene rettet på England i stedet for på os. For de var inviteret. De var forventet at dukke op. Men der blev udskrevet valg i England samme dag. Handicapbevægelsen er ved at blive stærkere, og vi har brug for jer herinde. Pressen er nødt til at lægge mærke til os, og det har vi brug for jeres hjælp til. Tak for ordet. Ja.